Programmet vises i samarbejde med vores sponsorer. Velkommen til Valbyhallen, hvor vi i dag skal have afgjort DM-finalerne i floorball, og vi starter altså her med kvindernes finale mellem FC Outlaws i hvid og OB i de stribede trøjer. Med mig til at dirigere os igennem den her kamp, så der har jeg vores floorball-ekspert Charles Hansen. Og Charles, du kan da få lov til lige at få udnævnt et favorit af de her to hold, som jo er et revanceopgør fra sidste år, hvor Outlaws stak af med finalesejren på 7-5. Ja, det er jo et dejligt svært spørgsmål, du stiller mig med fra start af. Aalborg har virkelig udviklet sig i den her sæson og fået skruet op for tempoet. I forhold til Outlaws, så virker det som om, at det er blevet bedre hold. Så en anelse, måske en 60-40 til OB i dag. Og måske en del årsager til det, måske blandt andet, at Annika Bengtsson, en af de helt store floorballspillere i Danmark, er på bænken og ikke spiller på grund af graviditet. Så derfor har de altså mistet en smule. Men skal man kigge på et par af profilerne og starte med FC Outlaws, ja, så er det i sandhed en, der skinner i øjnene, og det er altså med nummer 33, Cecilia Dinardo. Vi kan se hende i billedet her, står og venter på bolden. Der var hun, Cecilia Dinardo. Hun er den helt store profil på det her Outlaws-hold. Ja, i særdeleshed i Danmark. Hun er absolut en af landets, hvis ikke landets bedste spiller. Også igennem tiderne. Utrolig professionel og har en vindermentalitet som ingen andre. Arbejder konstant på holdet og for at få sejrene i hus. Men hun er altså ikke andet end i starten af 20'erne, Cecilia Dinardo, så det er ikke, fordi hun på den måde har haft en stor karriere endnu, men det er altså bare, hvad man forventer af den her unge pige inde på... Stor har hun haft. Hun har spillet i BK Dalen i den bedste række i Sverige. Måske ikke haft så lang karriere nu, fordi hun er altså trods alt kun født i 92, så der er nogle år i hende nu, heldigvis for os andre. Og lad os kigge lidt ned på dagens modstander fra OB, som jo altså vandt pokalfinalen i år, og nu står i en DM-finale igen, og altså efter at have tabt sidste sæson, er der så noget til netop Outlaws? Er der så noget, Charles, der fortæller dig, at det her OB-mandskab, det kommer hen og vinder i år, eller hvad fortæller dig det? Fordi du sagde jo, at den lå 60-40 i deres favør. Jamen, altså, de har generelt været gode til at lave mål i OB i år, og der var lige været tæt på, vi får den første scoring i DM-finalen her. Og i særdeleshed fordi, at de har fået løftet nogle spillere, som man måske tænker, de er måske lige ved at være i pensionsmodne alder. Men sådan en spiller som Stine Jørgensen, som vi har som profil i OB, har virkelig lavet mange point i år, og virkelig været en bærende kraft. Og jeg vil sige, det er blandt hendes 2-3 bedste sæsoner i det hele taget. Ja, det er altså nummer 66 på det stribede OB-hold, at man finder Stine Jørgensen. Det holder lagt ud af pænt tempo, og de så lige OB lave godt en god chance. De lægger højt pres med to spillere, og du bliver hele tiden på boldholder, og det kan man allerede sige fra start af. Det giver Outlaws-forsvaret en del problemer. Ja, Michelle Jensen er det i hårdt pres derop. OB's nummer 5, også en af de rigtig, rigtig dygtige spillere på OB-holdet. Og topscorer i sidste sæson. Overfor så spillede jo mod Anne-Sophie Thorup, som der kommer til at være en meget afgørende faktor for, at den kæde, som vi ser på banen nu, den kommer til at lave en masse mål. Den kommer til at skulle tage et stort ansvar i forsvaret, og vil sikkert også være en bærende kraft på en ellers en kæde, som der skal leve på sine kvaliteter i offensivet. Se, at Outlaws de kører på 3 kæder fra start af, mens OB de kører på 2, som de har gjort hele vejen igennem sæsonen. Det er spændende at se, at hvis OB's 2 kæder de kan holde niveau og tempo, jamen, så tror jeg helt sikkert, at det vil noget, der vil gavne dem, fordi det er 2 virkelig stærke kæder at se i forhold til 3 Outlaws-kæder, som måske ikke lige har samme niveau hele vejen igennem. Eller Grønbæk her, måske med en afslutning eller aflevering ind, i hvert fald foran Outlaws-mål, men lykkes ikke helt med det, men det er altså Aalborgenserne, der har taget teten fra starten af det her opgør, må vi sige. Grønbæk endnu en gang. Ja, gode afslutninger og gode chancer hele tiden. De er hele tiden først på bolden, og det virker som om, at det er også i nærkampen, at det er dem, der vinder det hele. Mulighed for omstilling den anden vej. Til gengæld, det bryder hun altså rigtig godt, Grønbæk. Kommet godt i gang
Der var lidt langt imellem spillerne på Outlaws-holdet, lige som, når man ser på den her kæde, som der er nu. Ja, en aflastningskæde, som man kalder det i floorball. De står meget forsigtigt og tager imod uden stand til lige og tage teten, så de mister nemt bolden. Men hende her, hun kan altså sagtens tage teten, Cecilia Denardo. Ja, det kan hun. Hun kan også være den, der afgør kampen helt alene. Vi så hende jo i finalen på Canal Sport for 2 sæsoner siden, hvor hun spillede for Frederikshavn Bulldogs denne gang, og der var hun jo også et ganske... En bærende kraft. Ja, det må man sige. Nu har vi to hovedgader mod hinanden. Altså en rigtig stor mulighed faktisk til OB, den største af slagsen indtil videre. Michelle Jensen i det her opgør tæt på at kunne bringe opagenserne foran med 1-0 her. Ja, god redning af en Rune også. Der er god bevægelse i den offensive del af Outlaws i den her kæde, men det er ligesom om bolden er svær ved at blive transporteret frem til dem. Så mister de nemt bolden igen. Mulighed måske her, ja, så i stedet for Sørensen får sat en afslutning på, men også blokeret. Ja, nummer 10, Christine Sørensen, og så Karoline Christoffersen, nummer 8, som der skal være dem, der kommer til at være de skabende i den her kæde, der er her. De 3 andre spillere, de får lidt større problemer med OB'erne for at kunne matche dem. Så for OB's vedkommende, så skal de virkelig håbe på, at de 2 piger, de finder hinanden i dag. Og så får vi altså Outlaws tredje kæde på banen endnu en gang, og det er altså ved at skabe en mulighed med det samme. En aflevering over fra Stine Jørgensen af. Presser på igen. Det er OB's første kæde, der er inde lige nu. Stine Jørgensen med afslutningen tæt forbi endnu en gang. Er det ikke lidt risikabelt parret op, det her? Altså, de kommer jo alt for nemt til chance i forhold til den kæde, der skal stå tættere og forsvare. Det skal rettes helt sikkert på Outlaws. For ellers så kommer den kæde til at koste et par mål på et tidspunkt. Lige nu klarer det lidt, fordi at, vi er tidlige i kampen, og skarpheden måske ikke er der efter en lidt hård rejsedag i går og en tidlig morgen i dag. Lad os se, nu kommer Karen Vester her i højt pres med nummer 40, en af de helt store profiler fra sidste års finale også. Laver mange mål, og så er det faktisk et stik mod spil og chancer. Er det pludselig Outlaws, der bringer sig foran med 1-0 her. Helt ud af det blå kommer det nærmeste. Anne-Sophie Thorup står lige inden foran boksen, og så kan hun altså smække den op i nettaget, ganske sikkert udnyttet. Ja, og det er lidt en overraskende målscorer. Hun er ikke en, der ligefrem laver mange point. En typisk meget defensiv bak, som der kan styre dernede fra. At se hende komme derop og så lave mål, det er jo højst overraskende, i hvert fald for OB-spillerne og også for os andre. Jeg synes også, at Sara Lund ind i målet ser lidt overrasket ud her. Ja, det er jo klart, det er frustrerende at lukke et mål ind, når man egentlig har fået så god en start på kampen, som OB egentlig har gjort. Ja, facit for Outlaws. 1 afslutning og 1 scoring. Ja. Facit for OB. 6-7 afslutninger og ingen mål. Og dermed er så de hvideblusede Frederikshavner foran. De spiller jo deres sidste kamp under navnet FC Outlaws. I dag i næste sæson, så hedder de Blackhawks, så det kommer en sammenslutning med Frederikshavn Bulldogs, og det er også derfor, hvis man kigger op på tilskuerpladserne, man indimellem vil se et par fans med navnet Blackhawks på maven. De er altså allerede trådt ind i næste sæson, men her i Outlaws, der spiller man lige den sidste finale i klubbens navn ude på Karlshøjle Brøndbæk. Altså man kan se på holdet, der har jo allerede været en position på holdet. Det er en stor chance igen. Kæmpe mulighed. Karoline Christoffersen, Julie Nilonen er jo gammel Bulldog-spiller, og så kommer der en udvisning til OB. Ja, den kommer. Maria Landa, der får den. Gentagende slag. God aktion også fra Maria Andersen, nummer 13. Ja, hun er en rigtig god, hurtig spiller. Ikke så teknisk eller skudstærk eller pasningsstærk. Hun er rigtig god til at drive bolden frem og så skabe chancer på vejen på den måde. Det er måske lidt skidt af forsvarsspillere, at man lader sig lokke på og så slå på staven i sådan en situation. Fordi hun kommer op i banen alene. Og det betyder altså, at Outlaws de næste 2 minutter er i powerplay mod OB-holdet her. Og Charles, det er altså en af de situationer, som man skal ind og udnytte i floorballspillet, og der kan blive utrolig vigtigt for kampens udfald, hvem der er bedst i henholdsvis powerplay og boxplay.
Jeg er spændt på at se. Nu så jeg en del af overtalssituationer til Outlaws, da jeg så på ud til semifinalen mod Rødovre. De var ikke helt vanvittigt skarpe på dem, så jeg er lidt spændt på at se, hvordan de klarer sig denne her. Og særligt mod et hold, der er noget bedre form. Du kan også se her, at de formåede ikke at lægge det pres på fra start af. På trods af, at de har et frislag nede på modstanders en hjørne. Så her det ser ud som om de prøver at sætte den op til skud på enten Karen Vester eller Vito. Det er meget spidse vinkel, de skal gøre det på. Så helt tilbage og hente den, Dinardo. Camilla Søri med en afslutning tæt forbi. Det er en stor chance, den der. Hvis hun har træffet på den, ja, så står den altså 2-0 til Outlaws. Nu måske i stedet for muligheden. Den anden vej OB en god kontrachance her, men også godt afværet af Tina Jensen. Rutineret spark på Outlaws med nummer 21 på ryggen. Så er bare tørste afleveringer på begge hold lidt sat tid i forhold til situationen. Ja, men at, selvom det overtaler, at man skal nå det inden for sine 2 minutter på scoret, så behøver man ikke at satse med en blind bold op i banen. Så OB indslag. Michelle Jensen. Nu ser hun nogen nede inde. Ja, hun forsøger selv Dinardo, og den træffer altså lige en OB-spiller på vejen, så stadigvæk på Outlaws. Staven den der lagt hårdt ind. Så en kæmpe mulighed til Karen Vester. Misbruger hun. Ja, det bliver Karen Vester og Dinardo, der kommer til at afgøre det for Outlaws i dag. Så vi selvfølgelig lige Anne-Sophie Torp lave målet, men det var Dinardos forarbejde, som der var helt sikkert afgørende for det. For langbold. Sejlund kaster den altså bare væk ind i OB-målet og skal have Helander ind endnu en gang, og det får hun der. De er fuldtallige igen nu, OB-mandskabet her, cheftræneren fra Outlaws. Sylvester Hansen, som altså skal dirigere tropperne frem til endnu en DM-titel her i dag. Nicoline Pihl med bolden der. Tabet godt op, må vi sige, i halsregionen og langs skuldrene, Nicoline Pihl. Ja, men det er jo sådan, når man når på det her tidspunkt af sæsonen, så de bærende spillere, de har selvfølgelig altid en lang række følgeskader, fordi de får meget spilletid og mange slag, altid nærkampe. Hun er med, jeg ved personligt, at hun er langt fra den eneste spiller, som der er tabet godt op i dag. Så det er sådan en af de ting, som det er kampsorg. Det er et tegn på, at man har ydet en indsats i år. Nu er der også rundt regnet så frem, at der findes en vinder i den ordinære spilletid. 50 minutters floorball tilbage for de to mandskaber. Okay, måske en mulighed for Outlaws Camilla Søri. Hun kommer til at stå og jogge lidt i den. Og så i stedet for den anden vej, pludselig opstået, skal det blive udligning. Ej, fantastisk aktion. Hos Broen. Og igen måske ikke stor mulighed, OB. Det brænder på dernede til aften. Ja, det må man sige. Det har været en tendens igennem hele de første 10 minutter her. Men man skal jo sætte den for at vinde. For OB's vedkommende, så kan de være glade for, at der stadig er 50 minutter tilbage i kampen. Altså, må ikke, der skal være en enkelt en, der sniger sig ind på de der chancer der. Jeg så med den keeper Anne Broen fra Outlaws i billedet før. Hun har altså haft en særdeles god start på det her opgør, må vi sige. Hun har taget et par rigtig stærke bolde. Ja. Der kommer en spændende frislagskombination. Nej, det gik da helt galt det der. Spændende kan man godt kalde, men effektiv, det var den i hvert fald ikke. Det er helt sikkert Jesper Thomsen, der står ude på bænken. Han synes da i hvert fald ikke, det var så spændende igen at se på det der. Så en
højder fra Karina Vestergaard. Jeg vil ikke sige, som træner, når man ser sådan nogle fejlslagende frislag, eller direkte friløber fra egen spiller der, så dør man en lille smule ind i sig, så det er ikke så sjovt. Det får lige et par år ind til livsbanen, når man står derude og ser dem gøre sådan noget. Man kan se, at OB-spillerne de samler sig meget på midten. De 2 forreste, og så lader spillerne presse ud på siden. Så er de gode til at gå ud og så fange dem 1 mod 1 derude. Det er godt dækket op af OB der. Og får brudt 2 år. Chance der igen. Sniger sig altså centimeter forbi stolpen, den bold. Og så til gengæld rigtig hurtigt den anden vej. Karen Vester har Søri med på midten. Det er også godt defensivt arbejde hos OB. Godt arbejde af Maria Lander. Hun er god til at drive bolden op i banen. Hun er lige uheldig ved at blive pillet vejen. Masser af fart i den her DM-finale indtil videre. Ja, altså Frankrig har haft langt over 2-cifret antal afslutninger. Ja. Der er selvfølgelig også en lang række landsspillere på begge hold. Og spillere, som der har spillet på ungdomslandsholdet. Så det er jo spillere, som der er vant til at præstere på højt niveau og et meget, meget højt tempo. Så det er jo det er virkelig de 2 bedste hold, der er i Danmark lige pt. Der er jo ikke nogen tilfælde via de finalerunder, de er der, at de ser de her 2. Men altså, det er også 2 i grundspillet på vestsiden. Men det afspejler sig jo også i, at der er rigtig mange af de her spillere, som der er aktuelle på landsholdet. Ja, Outlaws faktisk det hold med flest landsholdsspillere i øjeblikket. 6 repræsenteret på det sidste udtaget landshold, hvor OB havde 2 repræsenteret, men der var også et lille menu, blandt andet i forhold til Maria Hellander, som havde noget eksamen. Ja, der var et par enkelte spillere, som der havde andre ting, de skulle. Jeg mener faktisk, det var lige for at rette mig selv, for så var det ikke Hellander, men det var Knudsen, der havde eksamen, og nogle andre havde noget andet skoleophold, som de skulle på, så det låser dem jo desværre i forhold til landsholdet. Men det er jo naturligt, at en spiller skal have en eksamen. Og hårdt presspil der. Igen en dårlig afslutning. De har ikke ramt målet så godt af OB, og det begynder man kan begynde at sige, at på et eller andet tidspunkt begynder det at forplante sig i spillerne til noget negativ psyke, og det må man jo håbe, at de er gode til at få rystet af sig for hver gang, fordi det er jo helt klart, at ser man bolden sejle over mål hver eneste gang, man skyder på mål, så begynder man at tøve og tage andre chancer eller andre muligheder. Og der rammer de den altså godt nok inden for stængerne, men hun er vågen derinde. Hun har ikke taget skade af den lange tur fra Frederikshavn af. Mulighed her. 3 mod 2 er det, hvis de kan holde tempoet OB. Michelle Jensen sætter selv afslutningen, men også overplaceret en anelse og endnu en gang altså forbi og rundt om stokkerne Michelle Jensen her med nummer 5. Jeg er spændt på at se, om det er gulvet, der generer dem lidt. Det er ikke super godt gulv. Den har en lille smule tendens til at hoppe på den, og man kan også bare se det, når spillerne løber bare med bolden. Den hopper ekstremt meget. Måske ikke, det burde ikke være så meget det, der gør, at skuddene bliver sat over, men det påvirker forberedelsen til det indledende fase af skuddet. Første gang vi ser tredjekæden i Outlaws kommer frem på banen, og det gør det jo egentlig ganske fornuftigt der, må man sige. Ja, ingen tvivl det. God Europa i OB også. Står meget, meget langt tilbage i OB eller Outlaws med de 3 spillerne, og så kommer der en meget et par meter over midten, og så en ude på højre på venstre side. Prøver ligesom at skære af og åbne op bestemte steder, hvor de gerne vil have bolden hen. Det lykkes ikke helt rigtigt for dem endnu. Det bliver spændende at se, om de får bedre det i løbet af kampen. I hvert fald en kontra her
endnu en gang, så de kan få sat en afslutning på Outlaws. Tredje kan de, men det bliver blokeret ud. Men ja, man kan godt se, at de stiller, når de kommer ind med den her aflastningskæde, så stiller den altså lidt anderledes op, end de to øvrige kæder gør. Har kun en enkelt spiller foran. Ja, men altså, de stiller en meget markant 2-2-1 i forhold til en 2-1-2, som de to andre kæder kører. Ja, helt sikkert, at der er en aftale om, at de skal få Europabolden på et bestemt sted. Og det er jo egentlig lykkes for dem indtil videre. Selvfølgelig er der kommet mange skud på dem, men formålet med en aflastningskæde, det er, at de skal holde 0, og det er de jo så ledet op til indtil videre. Godt frem. Så på skabe noget. OB igen med en afslutning for Gud ved hvilken gang i den her første periode. Der har hurtigt gået et kvarter den her kamp. Der har heller ikke været så mange afbrydelser, så det har været et godt flow i spillet. Det er også et tegn på, at begge hold er bevidst om, at mange frislag kan være afgørende for hvem der kommer til at vinde den her. Så det er tid på egen banehalvdel, der vil man give modstanderen alt for nemme og oplagte chancer, som et frislag jo egentlig er. Karen Vester. Igen så, altså, opspillet fra Outlaws, hver gang den bliver spillet frem, så bliver den spillet frem på en enkelt spiller, som der skal modtage den, og måske kæmpe med en eller to. Og det er nemt at bryde. Altså helt blank ind foran Søren. Hun kører selv, og så fremragende redning. Sarlund her. God aktion inden for OB's nummer 1. De er gode til vendspillet, men i det øjeblik OB står tilbage og afventer dem, så har de noget mere svært ved det. Skal vi se, hvad der sker her, om de prøver en kombination. Ja, igen så bliver den sat ud på en spiller. Men igen lidt kluntet forsvarsaktion nede hos OB, bringer Outlaws i position, og så en afventende udvisning på OB-holdet lige nu. Så de skifter altså keeperen ud af Outlaws og spiller 6 mod 5 så lang tid, som de overhovedet kan, inden OB får bolden. Så skal de med mandstyrlig snart på Europabold OB. Der er mulighed nu for en overtalssituation, uden at der går tid af udviklingen. Det vil døre i her. Og så kommer den afventende udvisning. Jeg tror faktisk som endt, at det var Maria Helander med nummer 7, der for anden gang i den her kamp måtte trække i udvisningsboksen. Ja, jeg ved ikke, om man har mulighed lige for at se det langsomt gengivelse, men det ser ud som om hun lige prøver at slå til den i afslutningsøjeblikket. Det er ikke verdens største frislag, hvis det havde været midt på banen, men det er altså lige inde under målet, og der er mulighed for en god afslutning på situationen. Så dømmer dommerne lidt over på den. Og sidste boxplay, ja, det gjorde de faktisk ganske fint. OB, må vi sige, den klarer de til 0, men lad os se, om de kan gøre det endnu en gang og eliminere den her overtalssituation, som Outlaws nu står i. De stiller i hvert fald op med de samme 5 spillere Outlaws i håb om at få prikket hul på OB-muren i den her overtalssituation. Torup er det, målscoren til 1-0. Så masser af plads ellers til Jensen, men det er meget spidse vinkler, de gør. De kommer med afslutningerne. Det bliver altså nemt, og særligt for Sarlund, som er en virkelig dygtig keeper derinde. At så bliver det for nemt. Så, selvfølgelig lidt med risiko, jeg siger det, fordi næste gang vi ser Karen Vester skyde, så sætter hun måske krogen. Men altså, generelt så er det fra nogle meget spidse vinkler, og deres opspil det kører lidt for langsomt i forhold til, hvad man kan forvente af sådan en finale her. Der er ikke noget tempo, der er ikke nogen bevægelse ind i banen. Kører hele tiden på ydersiden. Nu ser jeg igen, hun står og træder lidt i det. Så skyder man ind på en klar målmand og 3 bakspillere, som der står og dækker for. Ja, alene. Ja, men hun gør det rigtigt. Hun holder fart i bolden og får flyttet bolden op på banen og spillet lidt rundt. Sluger nogle gode sekunder. Ja. En god chance, må man sige.
stor mulighed for at score i undertal. 35 sekunder har de tilbage. Outlaws indtil OB bliver fuldtallige, så kan vi nå at sætte en afslutning eller 2 op. Jensen ned til Karen Vester, hun forsøger sig fra en spidsvinkel, rører til Camilla Søren. Har Dinardo med tilbage, hun får bolden her. Spiller styren hos Outlaws. Altså hvis det der det skal fungere, så skal Camilla Søren træde helt ind på stolpen. Og en god afslutning igen. Og så hvis hun rammer bolden der, Michelle Jensen, så står den altså 1-1, men der bliver noget frislag. Ja, der bliver dømt for højt stav på hende, så hvis hun havde ramt den, så var der alligevel, så var den nok blevet underkendt desværre på OB. Men altså, hvis vi skal se på det der overtal der, hvis afslutningerne og afleveringerne skal komme fra Karen Vester på tværs, så skal Søren træde lidt længere ind i banen for at få en bedre afslutning. Det går altså heller ikke voldsomt hurtigt, når de sætter det op lige nu. Nej, det gør det bestemt. Det er altså lidt i et gå-tempo, og det kan man ikke tillade sig. Så får man ikke åbnet den organisation, der står nede foran Sarlund og passer på stolperne. 1 minut tilbage her i den første periode. Ja, en svær bold og vurdere på dommerne. Det er stadigvæk, vi har brugt utrolig mange kræfter for at vækholde om hver eneste bold. Som I nævnte i starten, er godt spændt på at se, om OB de kan holde på det, når de kun kører på 2 kæder i forhold til Outlaws 3. Altså, selvom det er 1 minut, de andre er inde, så giver det utrolig meget for når man kommer ind på de sidste 10 minutter, som der er tit af de afgørende for de her kampe. Og det er altså den intensitet, der er i sådan DM-finale her, når guld og sølv skal fordeles, og også hvis man lige oven i det krydder det med revanche-elementet fra sidste sæson. Så er det helt sikkert 2 top-tændte hold, som er på banen her i Valbyhallen i dag. Ja. Så løber tiden ud her. Ja, altså 1-0 her efter første periode mellem OB og Outlaws, så de forsvarende mester bedst fra start på de første 20 minutter. Nu tager vi lige en kort blok reklamer, og så er vi tilbage med anden periode af opgøret mellem OB og Outlaws. Ja, det er Kia. Når man rører de biler, bliver man en helt anden. Ligner 1 million, men priserne starter ved kun 170.000. 7 års fabriksgarantier. Op til 27 på literen. Den nye Kia Ceed. Forførende fornuftig. Fra under 170.000. Dommeren og peger på pletten. Han er slet ikke i tvivl. Haley brokker sig for mig. Er dalen dyl med også meget, I mænd ikke forstår. For mænd dør oftere af kræft end kvinder. Blandt andet fordi de ikke går til lægen i tide og bare tænker, det skal løbes væk, det der. Nu støtter Odset Kræftens Bekæmpelse, når du spiller på Superligaen. Pengene påvirker selvfølgelig ikke din odds, men forhåbentlig påvirker de mænds chance for at overleve kræft. Okay, så forstå det. Hjælper Silberbauer, kommer der, bærer Pereira. Det er godt, det der går ind i Jens. Den er der. Super spot, super. Trækker tager i stop, denne gang i stedet for på venstre. Det er kæmpestort, det her. Følg Landsholdet på Facebook og download vores Landsholds-app til din smartphone. Nu har Danske Spil Casino premiere på den vildeste, sjoveste, danskeste spilautomat. Klovn The Movie. Spil dig frem til Kasper. For fisk slår far. Frank. Okay, for fisk slår far.
og alle de andre. Og selvfølgelig Tour de som giver sjove bonusspil. Kom ind og score kassen på Klovn The Movie-spilautomaten og vind din helt egen Tour de med kano, festival og hele muligheden. Gå ind på danskespil.dk/klovn og spil på Klovn The Movie hos Danske Spil Casino. Så er vi klar med anden periode her i DM-finaleopgøret imellem OB og Outlaws. Outlaws er altså foran 1-0 her efter de første 20 minutters effektive spilletid. Og Charles, hvis man lige skulle summere op på første periode her, hvad skulle ordene så være på den umiddelbart? Jamen altså, vi kan sige 2 ting. Højt tempo og mange brændte chancer for OB. Jeg vil sådan sige, det er nok det, som der har været det meste i øjenfaldene. Og så er spillere, så kan man sige, Karen Vest har virkelig været inde og tage nogle nærkampe og været en af dem, som der har skabt de chancer for OB, eller for Outlaws, undskyld. Ja, og Michel Jensen for OB har virkelig også været en af dem, der har kommet til meget. Men de skal altså simpelthen finde noget mere skarphed op foran mål OB Floorball, hvis de vil vinde klubbens første danske mesterskab på damesiden der. Ja, den skal i hvert fald ned under overlæggeren, fordi det der, som de så leverer lige nu, det er rigtig godt helt frem til afslutningen. Men det er 7 eller 8 chancer, vi har talt, som hvor bolden går over. Ja, de burde have puttet en enkelt pind indtil videre. Torp i nærkamp med OB, altså. Der vinder Michelle Jensen endnu en gang med en afslutning fra hendes hånd. Den har der været nogle stykker af. Ja, og igen kan man sige, rammer hun ikke målet. Altså, en gang imellem, det behøver ikke være en, der bliver høvlet op i hjørnet. Altså, det er lige så meget dem der ryger ind under keeperens arm, eller bliver rettet af på en fod. Altså, det er bare så vigtigt, at de begynder at komme ind under overlæggeren på de der skud der. Ja, Camilla Søger her bruger sin hurtighed over for Marie-Louise Christensen. Lidt hurtigere på fødderne kommer scoringen så utroligt tæt på. Så er Lund for afviklet godt inde på stregen. Og igen for OB egentlig nemt fører bolden frem. Vi vil se, om de er lidt bedre til det over. Så kommer der en afudvisning på Anne-Sophie Thor på slag. Og det betyder altså, at de kan skifte Sarlund ud, og så er de en mand i overtal i marken. OB. Lidt andet alternativ aflevering i et overtal det der, men det gik da fint. Ja, det gør så ikke i anden omgang. Karen Vester presser. Ja, det er godt arbejde, Karen Vester. Det må man sige. Det er et stort spil, vi ser der. Altså 2 spillere på ind med det samme. Ja, det kommer faktisk ud af den, OB. Jeg kan og de får lov til at spille. Ja. Bold på tværs. Karine Vestergaard over den ordentlige god tackling får der. Og lidt højt stav der for Karen Vester. Og så kommer udvisningen. Og ligesom Helander, der er god til at få et par udvisninger i løbet af en sæson, så er Anne-Sophie også en af dem. Stor Torp her, der går for banen og må sætte sig 2 minutter og håber og krydse fingre for, at de hvidblussede Frederikshavner fra FC Outlaws kan holde OB for scoring i deres powerplay. Ja. Den bare slået ned i hjørnet. Det kunne man måske lige have fået et enkelt sekund. Man godt trække et sekund eller 2 mere. Ja, det kunne man godt. Men der er ingen bevægelse fra Outlaws-pigerne på den. Lad os se, om OB er bedre til det her overtalsspil end Outlaws her. Det må man sige, de udnytter det. Altså efter bare 16 sekunder i overtal, så var det Helle Grønbæk, tror jeg, der fik sendt bolden i netmaskerne. Og dermed altså en udligning her i damefinalen imellem OB og Outlaws. Ja, jo. Outlaws, de prøver at stå op i det, som man kalder en 2-1-1 i undertal. Den er rigtig god, hvis man står over for et hold, som der laver mange tværpasninger, eller prøver at bygge bolden op, og så kommer på skud på siden. Faktisk meget velfungerende. De har spillet det med stor succes, men altså over for spillere som Helle Grønbæk, som der er bare god til at lige træde 2 skridt ind i banen, så sætte den. Jamen, så kommer de til kort i sådan en her, og det ser nemt ud for OB altså, at komme til sådan en chance der. Det første skud i overtallet, så
var bestemt ikke... Og vi brugte altså 20 minutter af første periode ved at skyde, uden at kunne ramme målet stort set. Her skulle de bruge 2,5 i anden periode, og så har de fået udlignet Aalborgenserne. Jamen, hun får lov til at stå der og tage sigte, og Helle Grønbæk har virkelig et godt skud, så det er den forkerte spiller, man lader komme derind og skyde. Stine Sørensen, og så skal hun bruge 26 sekunder siden, at bolden har ligget nede i netmaskerne hos dem selv. Ja, så slår de altså en kontra Outlaws, og så er der status quo på denne her periode. Bringer sig foran 2-1 Frederikshavnerne. Og det er lige præcis de to piger, vi snakker om i den kæde, som der skal ind og levere varen til Karoline Kristoffersen. Og i forhold til det, hvor hun normalt spiller over på højre siden, så kommer hun over på venstre siden. Og hun har et virkelig godt blik på spillet og virkelig passende spiller. Og Christine Sørensen, jamen, hun laver det, som hun er bedst til. Hun løber stærkt og kommer ind på den bagerste stolpe, så sætter hun stop under taget. Det er en typisk spil for de to piger, vil jeg sige. Ja, der er da fuldt blæk på tøserne her i starten af anden periode, må man sige. Ja, nu begynder de at skyde, og nu begynder de at score hver gang, at der kommer skud, så det... Hvis der kommer lige så mange afslutninger i den her periode, som der var den første, så kommer det til at blive tocifret. Ikke fordi jeg tror, det kommer til at ske, men det er da rart at se, at vi får gang i målene nu her i den her periode. Og igen er Karen Vester, der er nede og bryde spillet. Virkelig god, dygtig spiller til det. Kan hun også foran Karen der, Vester, og hun sætter den i netmaskerne. Karen Vester gør det til 3-1 her for Outlaws. Ja, nu bremler det altså ind med scoringer, men hun er bare så uhyggeligt farlig foran det mål, Karen Vester der. Og her viser hun det, altså hun har ikke rigtig fået optrækningschance til de helt store chancer i første periode. Nu får hun sin første rigtig store chance, og så sætter hun altså en streg ved siden af sig selv som målscorer. Jamen, det er 2 kontramål, og igen så bliver bolden ført over op langt til venstre side. Kommer den over på Cecilia Dinardo, som der med det samme ser, at Karen Vester fortsætter sit løb. Og så bliver den sat ind, og altså, det kendetegner bare en klassisk spiller som Karen Vester, at jamen, når vi når til de her finaler, jamen, så er det en, der leverer varen. Jeg synes, igen, som I nævnte, at det er de 2 vigtige spillere i hver kæde, som der står bag målene, og lige pludselig så står den 3-1 til Outlaws på bare 2 minutter, eller ikke engang 2 minutter. Det er altså noget om en kold vand i hovedet på OB. Altså, hvad gør det ved et hold, når man sådan får udlignet, og så går der altså sammenlagt. Nu skal lige se, om det kommer igen. Det er godt. Men hvad sker der med et hold, når man endelig, man vil godt sige, får udlignet efter et hav af chancer, og så står man et minut efter, og så er man bagud med en mere, end man var, da man startede. Ja, 2 mere nu, ikke? Jamen, altså, de kæmpede hårdt i hele første periode, og man kunne se, hvor befriende det var for dem, og så få endelig sat en pit på tavlen. Og så lige pludselig, så kører de andre ned og laver 2 hurtige kontramål. Men altså, det der er vigtigt for Jesper Thomsen, og særligt for pigerne selv at tænke, det er altså stadigvæk 35 minutter tilbage i kampen. Måske ikke gå i panik over det her. Bliv ved med at køre sit koncept og sørge for, at man ikke stresser op til forjagede chancer. Man skal simpelthen ikke lade sig lokke frem og så begynde at lave de her boldtab, som de lavede i de 2 situationer, hvor Outlaws scorede. Sådan en lidt skidt situation uden for kameraet her. Karen Vester netop hoppet ud over banen og har slået sig. Det ligner en, der har fået trælår, eller slag på knæet. Det skal løbes af. Der er ikke så meget andet. Hun ved godt, hvad det er. Hun har også hurtigt fået opmærksomhed fra Annika Bengtsson derinde til behandlingen. Det ser ud som om, det er bare en, der lige skal løbes af. Så har vi hende i billedet. Karen Vester. Jeg tror uanset hvad, så tror jeg, hun vil løbe videre derinde. Ja, det er ingenting. Ja, nu ruller de jo selvfølgelig af selvtillid af Outlaws.
Og de 3 piger foran i den her kæde med Marie Andersen som de sidste forhold til Karoline og Christina Sørensen, de blomstrer nu. Altså, det er 3 meget, meget unge piger, og det lykkes for dem, jamen, så er de jo fantastiske at se på. Så har de lige lidt rutineret rygsted fra inde i billedet her, Tina Jensen. Ja, det er ikke pænt at tale om kvindes alder, men man kan roligt sige, at hun er alderspræsident på det her hold. Ja, jeg mener også, de kalder hende gamle op. Ja, det gør det, men de er jo på fjernsyn, det er ikke alt, de skal sige højt. Karen Vester, hun løber rundt og stadigvæk. Ja, hun er altså tilbage på banen igen. Målscoren til 3-1, Karen Vester. For ganske kort at konkludere situationen lige nu, så for Outlaws vedkommende, så skal man nu undgå udvisningerne, og særligt ikke stå i en 2-1-1, og for OB's vedkommende, så handler det lidt om at få ro på spillet igen, og så starte forfra med sit spil. Falde på nerverne på plads igen. Og det er altså, må vi nok sige, selvom at der nogle gange kan dukke en del mennesker op til floorball i det nordjyske op omkring i Frederikshavn-området især, vel, som er højborgen for floorball her i Danmark. Så er det også uvante rammer at spille i. Der er rigtig mange mennesker på tilskuerpladserne til sådan en DM-finale her. Ja, det gode er, at der er ikke en eneste spiller af de her, som der er på begge hold i dag, som der ikke har prøvet det her før. Stort set begge trupper har spillet DM-finaler eller landskampe for deres respektive lande. Vi har 2 polakker på OB's hold, som der også er vant til at spille for et stort publikum. Så jeg tror ikke, det er noget, der skræmmer pigerne. Jeg tror kun, det er noget, der sætter dem endnu mere op. Nu kan Vester, hun stadig få noget behandling, men det er noget, der er kontrollerbart. Hun får den i morgen. Hun er lige glad i dag. Nu kan man se, at OB de er gået lidt mere over i noget, man kan kalde en zigzag, eller en 1-2-2. Står ned for at lukke lidt af for OB's, eller for Outlaws. Det er i hvert fald bolden rigtig godt her, og så sætter hun den altså i net. Maskerne derinde. En reducering til 2-3 for OB kommer lidt ud af ingenting. At hun pludselig får bolden og står helt fri derinde, og så kan hun altså... Ja, det er Eva Knudsen, der går ind og så sætter den der. Men kommer det på baggrund af den her taktiske justering, man har lavet, eller hvad? Jamen, det gør det lidt særligt mod den her kæde, i og med at de tør stille 2 mand op som centerspiller, og så 1 bak mod en angriber i Outlaws 2-2-1. Og det vil sige, at de kommer meget, meget hurtigt frem og lægger et pres med 4 spillere, og Eva Knudsen er faktisk en rigtig dygtig spiller til at modtage bolden, så får vende rundt og skyde på den måde der. Men hun har gjort det et par gange i år, og hun har virkelig udviklet sit målinstinkt, så det er ikke overraskende for mig, at se, det er hende, der kommer ind og så får lavet det mål der. Man kan se med sammen, at OB de blomstrer og kommer noget længere frem på banen og begynder at lægge pres, mens OB de trækker, eller mens Outlaws de bakker noget mere tilbage. Og så spændingen fuldstændig intakt i denne her DM-finale. En lille smule usikkerhed, hvordan de skal stå dernede i Outlaws, eller i OB en gang imellem. De træder lidt for langt frem med min ene bak. Kommer der frislag der igen. Ja, igen er det altså Christine Sørensen, der finder noget frem. Outlaws nummer 10. Hun har altså været rigtig, rigtig skarp, især i den her anden periode. Christine Sørensen får ud til scoring, så er hun jo uhyggelig, når hun får bolden på staven. Jamen bestemt. Hun er også en af de spillere, som man kan sige, der er en god kandidat. Så er de for længe om at få taget frislaget. Og det er simpelthen lidt tysk. Ja, men de prøver at stille et frislag op, og jeg synes, dommerne måske lige i den her situation er lidt hårde i filten med, hvornår de dømmer den omvendt, eller vinder spillet. Rigtig godt. Der er en 3-mod-2 situation her, det er virkelig vigtigt. Så i stedet for 1 mod 1, Michelle Jensen, hun er fuldstændig alene her. Trækker den rundt, og Mette Brun, og så udligner hun til 3. 3 Michelle Jensen.
8 minutter og 32 sekunder er der spillet af den her anden periode, og vi har fået 5 scoringer, og 3-3 kan godt forstå, hvis cheftræneren fra FC Outlaws, Sylvester Hansen, lige taler lidt med store ord ude på bænken nu. Fuldstændig fri. Michelle Jensen og sådan en chance skal man bare ikke give hende. Hun er uhyggelig til at finde netmaskerne, og hun gjorde det igen i situationen her. Jamen, det der lige sker ganske kort i situationen, det er, at vi har en 3-mod-2 situation, hvor Cecilia Dinardo kigger afleveringen. Desværre for hende, så er venstre bak for Outlaws. Hun er trukket væk fra sine defensive arbejdsopgaver. Måske hun kommer lidt for langt frem, eller ind på langt bane. Og så lige pludselig er der hul bag ved hende, og så bliver bolden slået op på Michelle Jensen, som der helt fri kan køre ned mod mål. Og hun er bare en af Danmarks mest sikre spillere på en 1-mod-0 situation. Så det er straffespark, eller straffeslag, kan man sige. Ja, jeg trækker den til den bare rundt, og så er der ikke noget at komme efter for Outlaws-keeperen. Endnu en gang bryder de den her, men lidt bedre står de i defensiven organisationen lige nu, Outlaws. Ja. Og nu begynder det virkelig... Hopper og danser inden foran Anne Bruns mål. Ja. Ingenting. Det er ren krop. Så se, Helle Grønbæk er kommet noget længere frem i banen. Hun står ikke lige så defensiv som før. Gode nærkamp i hjørnet, må man sige. Ja, det må man sige. Det er altså ikke givet ved dørene i dag overhovedet. Selvfølgelig også kun på 2 kæderings, tror jeg, Outlaws her for den næste stykke tid. Vi skal have stabiliseret deres spil. Vi talte lidt om Cecilia Dinardo her i introen til kampen de første minutter af opgøret, og som værende den helt store profil. Det må vi nok være ærlige at sige, Charles. Det har vi altså ikke helt set endnu, synes jeg ikke. Ja, hun har da sidst på 3-1-målet, og hun er også den spiller, som der driver bolden frem og tager et ansvar i forsvaret. Men OB, de er gode til at isolere hende i spillet. Og det kunne se, de er helt sin 1 eller 2 spiller på hende med et øjeblik, hun har bolden. Det bliver det altså svært for hende at lave noget konstruktivt. Måske hun gør det her. Dinardo godt sat op faktisk til Karen Vester. Hun er lidt overskyldet kvalitetsmæssigt i Karen Vester i dag, som der virkelig leverer varen. Men jeg synes bestemt, at lige nu hun gør det godt begge veje. Nu kan vi se OB, de står med 3 dernede. Faktisk kun lige på grund af en fejlaflevering, det gør, at til mister bolden. Karoline Christoffersen er god til at læse spillet der. Ja, der arbejder i det. Christine Sørensen, som er en person at finde. Andersen er en form af lykkes ikke. Så rammer den dommeren og tager en face-off. Fair play fra OB's side lægen var tilbage til Outlaws, som jo havde bolden. Begge holdene har valgt at møde deres modstandere først ved midten. I kan se, de stoppede med at gå højt op på hinanden. Nu får de luft. Vi går Karen Vester ind selvfølgelig igen. Du kan altså lide de her finaler. Ja, men det er hun. Hun var også fortrinlig sidste sæson. Bestemt. Og helt klart den afgørende spiller i DM-finalen i top, så det bliver hun bare ved med at lave sådan nogle ting. Tæt på sin anden scoring i opgøret. Godt skud.
søger af den anden vej. Har Dinardo med sig. Hun ligger den se, rigtig godt over til Karen Vester, men afslutningen også klaret rigtig, rigtig godt inde på keeperpositionen af Sarlund. Vi må bare sige, at der er altså rigtig meget, der ender ved Karen Vester, når det hedder afslutninger hos Outlaws. Nu begynder det at blive meget mere taktisk. Man kan se, at begge hold de mister lidt kræfter, og samme høje presspil gør ikke helt, som det plejer at gøre. Begynder de virkelig at arbejde på at håbe på at komme på de her kontrasituationer, men de er gode til at lukke hinanden ned. Det er egentlig, selvom det er ukønt, så er det egentlig flot arbejde for begge hold. Outlaws gør et meget, meget markant styrespil fra Caroline Christoffersen over mod venstre side. Gode til at køre det hurtigt, men hun skal hurtigt støtte op, hvis det skal fungere. Det går lidt for langt imellem, at Marie Andersen og Christine Sørensen kommer op og får hjulpet den oven på uger. Til OB her. Godt fighter. Michelle Jensen. Og lad os se, hvad de kan finde på nu af smarte kombinationer. Og måske komme frem til en afslutning. Ja, sin bakke står meget langt tilbage. Nej, det fungerede ikke helt lidt, at vi må prøve på det her. Aflastningskæden inden for Outlaws. Endnu en gang. De er faktisk rigtig gode til at komme op og så få lukket på nu på den kæde der. 3 spillere fremme og lægge et pres, sådan, så der tækker sekunder uger. Så kører vi kæde 2 ind. Vi kører 1-2, 1-2, 1-2, 1-3, 1-2, 1-3, sådan tror jeg, det kører den. Det lyder som kode til en cykel. Ja, penge optimalt et eller andet sted. Godt skudt af Nicolene Pihl. Der mod ingenting, og der bliver skudt af Kofi godt dernede i forsvaret. Ja, faktisk godt, Nicolene Pihl, hun kommer faktisk igennem, men det går så altså, da Rigsdag slår en stav, en Harborg-spiller. Op mod Christine Sørensen. Men altså fundet sig selv lidt mere kampen nu, hvis man kan sige det sådan. Den har sat sig lidt, ikke så meget frem og tilbage længere. Den startede sådan lidt omvendt af, at man egentlig kunne forvente, at det var 2 hold, der måske ville afvende lidt på hinanden og så læse hinanden. Men det ændrede jo OB ved at kaste ud i fuld stormløb i starten. De fik aldrig noget ud af det, og så kom Outlaws foran 3-1 her i starten af anden periode, og så kom OB godt igen, og nu er det ligesom om, at det er alt status quo, og nu tør de ikke rigtig nogen af dem satse mere. Og et eller andet sted vil det vel være sådan en chance, at jo længere sådan resultat. Så nu skal vi følge med her igen, Karen Vester. Ej, igen. Så vil det være sådan, at resultat sådan, så hvis det skrider længere frem, sådan her den stadig står 3-3 inde i Jensen lidt på i tredje periode, ja, så vil man vel se den låse sig endnu mere i kampen, altså så er man vel mere nervøs for at komme frem og blotte sig. Ja, så begynder vi også at få de her tilfældigheder, altså spillere, der er trætte, eller kigger sig en aflevering, eller noget koncentrationssvigt, der betyder, at en markering ikke bliver holdt ordentligt. Og så er det sådan nogle ting, der kommer til at afgøre kampen. Det er for afslutningen en god en af slagsen. Dupper ned foran Michelle Jensen. Bolden den hopper og danser. Men det er så også for et flyslag ind på Anne Broen. Det er meget afgørende for Outlaws, at de får stabiliseret på deres bakkæder, fordi en gang imellem ser det ud, som om de har store problemer
med forsvarer i forhold til de hurtige OB-spillere. Kommer nogle meget præcise ting ud fra aflåsbænken, kan vi høre det. Det er ikke helt tilfreds med det, de sætter inde. Grønbæk, så kommer et godt frespil igen på de tre. Stine Jørgensen, 66 på ryggen. Vi havde i billedet der, centeren hos OB. Spillet Smækstor, hvor man lavede fantastisk mål, men der er fløjtet. Altså en flot aktion faktisk, der inden for Karina Vestergaard. Men doven bevarer sig det kølige overblik. Det er ellers et godt indløb, Helle Grønbæk laver, fordi hun ved, at styringen kommer, men den kommer lige en anelse for lavt i forhold til, eller altså den bliver drejet lidt for tidligt af aflåsbilen, så at hun kan træde ind foran hende. Og så kommer de overtal på midten, og hun kan bruge sin fysik til at lægge de der gode afleveringer ind mod målet. Det skal de lige få rettet i outdoors, hvis det ikke er noget, der skal blive et større problem på sigt. Men de slapper altså med skrækken i den her situation, Frederikshavnerne. Ja, men OB de begynder nu at domme på målet. Når man ser, når OB har bolden, så sætter de 2 spillere ind foran OB-målet, og så begynder de at lægge den ind på det med håbet om, at de i fællesskab kan få slået den i kassen. Og det lykkes jo i princippet også for dem her, men der var høj stav på afslutningen. Oj, der var smidt ind lige der. Se, der er måske en omstilling, som man håber på. Og igen er det meget, meget spidse afslutninger, de kommer til. De er ikke så gode til at sætte sig op til afslutninger på det åbne mål eller på tom mål. De kørt helt ned på spids, så de har de der 10-graders vinkler, og det er langt fra optimale arbejdsbetingelser, som man tillader sine angriber til at arbejde. Marie Andersen kan komme frem til noget. I modsatte ende, Nicoline Pihl. Det er bølge en smule ejer, Christine Sørensen tager lige. Fornuftig valg af Christine Sørensen. Igen, chancen før var den her Dinardo til Karen Vester, som vi nu har set et par gange i anden periode her. Nu ligger den bare ind. I 2 minutter resterer der. Godt og vel. Ja, en periode, som der de sidste 4-5 minutter i hvert fald har været meget taktisk og tabt lidt tempo, eller noget tempo i forhold til revisionen i første periode. Det for at løbe ind over midten og afslutte Marie-Louise Christensen. De bakker meget ned og skaber plads der i midten, kan man sige. Nu skal de altså, får altså god tid til at ramme mål på de der OB-spillerne. Det er altså det der ja, undskyld at sige det er åbenlyst, men altså det er afgørende for dem, at de begynder at ramme det mål. Jeg har sagt det så mange gange nu, men de får altså rig mulighed for at træde ind i banen og så skyde. Så det er altså dem selv lige nu, som der står i vejen for, at den ikke står 4-3 til OB. Knudsen over for Dinardo. Målscoren Eva Knudsen her med nummer 24. Godt vendt af Marie Andersen. Hun er altså hurtigere end Marie-Louise Christensen. Har også ført bolden med rundt, så
bliver den efterfølgende handling. Ikke helt op til forarbejdet, men straffeslag der. Det er skyde på. Ja, det er der. Ja, så aner ikke, hvor bolden er hen, og så bliver jeg altså nødt til at tage ulovlige midler i brug. Det er rigtig flot arbejde med Marie Andersen. Der er ikke andet for dem, end satse på at låse den der stav. Godt indløb, hun laver der. Og skal vi skyde på, det bliver Dinardo, eller hvad der skal ind og tage den her? Hvis vi golds på det, så vil jeg da lægge mine penge der. Og det her, det ser ud som om det er Anne-Sophie Tore. Ja, okay, du fik sagt tidligere til altså, hun var ikke en, der lavede mange mål. Lad os se, om hun kan lave sit andet i aften. 2 mål i en DM-finale, så kan gøre det til 4-3, og det her det er altså et fedt moment i floorball-spillet også, hvor man kender det her amerikanske straffe, man kan kalde det. Bolden skal altså hele tiden være i fremdrift, og så skal hun afslutte 1 mod 1 mod keeperen, Anne-Sophie Tore, anføreren på Outlaws-holdet. Stort ansvar, der ligger på hendes fysisk i hvert fald lidt smalle skuldre. Ja, men de er brede. Altså, hun er en personlighed uden lige. Jeg er lidt overrasket selv over at se hende skulle stå derinde, men altså, det virker som om hun har en plan. Ja. Det er anderledes. Det ser lidt anderledes ud, vil jeg sige. Ja, men nu må vi se ad. Så sætter hun altså tempo. Og hun løser det perfekt. Anne-Sophie Tore laver sin anden scoring for FC Outlaws med en af de måske mere spektakulære straffeslagsmetoder, som jeg har set, mens vi har dækket floorball her på Canon Sport. I hvert fald en interessant en af slagsen, men hun kan smile. Tore. Jamen det så meget, meget planlagt ud hele vejen igennem. Det så flot ud. Ja, hun ligner altså også en, som der lige kom ud fra eksamen med 13-tal. Eller med 12-tal hedder det jo i dag. Ja, det kunne hun også godt få for den, hun lavede der. 4-3 bringer hun Outlaws-holdet foran nu her med 45 sekunder tilbage af en periode. Ja, nu må vi se, om der sker lidt mere her til sidst, men de falder jo tæt på hinanden, de mål, som de bliver lavet her. Hårdt passer. Ja, men der bliver slag på hende. Lidt længere omstilling, og sådan at få bare bolden frem. Det er nemt for at få modstanden faldt i ryggen på hende. Så hun har sparet bolden ind. Godt afvist af Anne-Sophie Tore igen. Ja, hun begynder altså også at... Ja, så er det slag der. Jeg tror ikke, der er nogen, der prøver at snappe sig fra. Det gjorde også mere og mere at spille sig ind som en finale-fighter. Ja, det må man sige. Det er 2 mål og stort ansvar i forsvaret. Det indgyder NB's respekt for hendes indsats i dag. Dinardo er det. Jeg tror bare, at Outlaws bare lader den trille ud. Skal dumpe den ind på mål. Det ser bare ud som om den får lov til at køre. Den får lige et lille skud fra Dinardo til aller sidst, men der var i hvert fald ingen chance for OB. Hun kan ikke lade være. Og det er så 4-3 ved afslutningen af anden periode her. Vi er tilbage med 3. periode. Om et kort øjeblik tager lige en kort blok reklamer. Ja, det er Kia. Når man rører de biler, bliver man en helt anden. Ligner 1 million, men priserne starter ved kun 170.000. 7 års fabriksgarantier. Op til 27 på literen. Den nye Kia Ceed. Forførende fornuftig. Fra under 170.000. Dommeren har peget på pletten. Han er slet ikke i tvivl. Haley brokker sig for mig. Er dalen dyl med også meget, I mænd ikke forstår. For mænd dør oftere af kræft end kvinder. Blandt andet, fordi de ikke går til lægen i tide og bare tænker, det skal løbes væk, det der. Nu støtter Odset Kræftens Bekæmpelse, når du spiller på Superligaen. Pengene påvirker selvfølgelig ikke din odds, men forhåbentlig påvirker de mænds chance for at overleve kræft. Okay, så forstå det.
Hjælper Silberbauer, han kommer der. Bærer Pereira. Det er godt, det der går ind i Jens. Den er der. Super spot, super. Trækker tager Island denne gang i stedet for på venstre. Det er kæmpestort, det her. Følg Landsholdet på Facebook og download vores landsholdsapp til din smartphone. Nu har Danske Spil Casino premiere på den for vildeste, sjoveste, danskeste spilleautomat. Klovn The Movie. Spind dig frem til Kasper. For fisk slår far. Frank. Okay, for fisk slår far. Ja. Og alle de andre. Og selvfølgelig Tour de som giver sjove bonusspil. Kom ind og score kassen på Klovn The Movie spilleautomaten og vind din helt egen Tour de med kano, festival og hele muligheden. Gå ind på danskespil.dk/klovn og spil på Klovn The Movie hos Danske Spil Casino. Så er vi altså klar nu med afgørelsen på damefinalen DM. Og lige nu altså 4-3 til det hvide blusede FC Outlaws over for OB. Og det var altså noget af en afslutning, vi fik på anden periode med ret så interessant variant på straffeslag fra Anne-Sophie Thorup. Men lad os se, om OB kan få rettet op på det her i den tredje periode, og muligvis bringe den her kamp ud i en overtidssituation. Ja, Grønbæk hårdt presset. Jeg tror noget af det, der kommer til at være afgørende for den her periode, det er, at det hold, som der tør op og lægge et pres på modstanderen, det er dem, der kommer til at vinde den her kamp. Jeg tror også, det er det, som cheftræner for OB, Jesper Thomsen, har været nede og sige, at nu skal vi altså lidt højere op og lægge presset. Altså, de er jo i hvert fald lidt mål bagud, så de skal jo helt sikkert frem og så få lavet det mål, som der i hvert fald kan gå ind i, kan føre dem til forlængelse. Så på et eller andet tidspunkt, så er de jo i hvert fald nødt til det. Jeg vil så sige, at de kan ikke tåle at vente for alt for længe, fordi at står de i pakke, så lige pludselig så skal de måske hente 2 mål i stedet for. Det skal være tidligt for dem. Men igen, så står de meget, meget lavt. Kun én spiller over midten, og den anden... de prøver igen at køre styrespil. Det fungerer for os faktisk godt for dem der. Godt presset Sørge på vej ned. Så Dinardo modsatte vej tager godt. Trækker en afslutning. Kan ikke holde den derind, så er Lund, og så er det Camilla Sørge med en kæmpe mulighed efterfølgende. Skyder den altså forbi målet. Outlaws nummer 5. Camilla Sørge her. En god aktion fra Dinardo. Jamen, deres styrspil, det fungerer meget godt. De isolerer Christina Thomsen ude på bakpladsen, og hun er nødt til at bare lægge den op langs med banden, og der står en OB-pige og fanger med det samme. Og igen Elle Grønbæk, der træder ind i banen og dumper den på mål. Altså, det bliver nok det, som vi kommer til at se på OB, så snart de har bolden. Det er, de lægger den ind på målet, og så håber på en afslutning på den måde. Men de har jo spillet sig frem til meget i dag, OB egentlig. Vel udpræget faktisk i første periode, hvor de ikke får scoret, har de jo et hav af afslutninger, så der er jo ikke nogen grund til at lave det store om på gameplanen. Nej, det er der ikke, og særligt ikke mod et aflovshold, som der til tider har været meget åbent i forsvaret. Det er igen, som jeg snakkede lidt om før, at selvtilliden den sætter sig, og hvis man bliver ved med at brænde, så bliver man mere og mere forsigtig og tror mindre og mindre på sig selv. De måske skulle tage træthed i OB, og så det forplanter sig så til en taktisk ændring. Godt kommet ud af presspillet fra Stine Sørensen igen. Der var hun lige ved at tage en hånd på bolden der, Caroline Christoffersen. Der var vist mere held end forstand på, at hun ikke gjorde det. Og i en DM-final, så er det nok meget godt at lade være med det. Ja, det er det. Du kan også se på hans ansigtsudtryk, og det var hun godt klar over. Det var... OB står fortsat meget, meget aflæggende og giver lidt rigelig plads til, at man kan lægge den ude på spillerne i siden. Kommer der en 2-mod-2 situation med Vester Cecilie Dinardo mod Tobi Vaks. Godt tilbage, Robert Dinardo. Ja, han gør det rigtig godt defensivt også. Kommer måske i forhold til hendes offensiv kvalitet, så er det lidt ærgerligt, hun kommer så langt ned i banen for at skulle arbejde.
kunne måske ønske, at hun fik lov til at arbejde mere offensivt. Så vi lige trykke kæden ind hos Outlaws. Nemt midt i banen, men det kan tage Fletcher Europa og kan sætte farligt til spillet måske. Jamen de gør det godt. De er gode til at erobre bolden, og Outlaws har den og skal prøve at bygge sig op. Så er de rigtig, rigtig gode til at forsvare og bryde spillet. Man tror, man vil kunne se, Charles, i slutningen af den her periode, eller når vi kommer lidt længere frem i hvert fald, at Outlaws de altså har benyttet sig af en kæde mere, og måske kan gå ned på lidt færre folk, som stadig er friske. Jamen, det kan jo helt sikkert være noget, i hvert fald de sidste 4-5 minutter, hvor virkelig tingene kommer til at spidse til, og hvis man bliver ved med at stå 4-3, så begynder tingene, returløbene begynder at hænge, og nærkampene begynder at blive tabt noget oftere. Uanset hvor meget man er i formen, så er det jo altid rart. Den går i nettet, den der! Så kommer Helle Grønbæk ind. Hun er lige ved at få fat i den derinde, Annebroen, men den kniber sig altså lige ud af fingrene på hende i sidste ende, og så en udligning til 4-4. Helle Grønbæk her fra OB, der passerer Annebroen ind i målet. Jamen, det er jo typisk Helle Grønbæk, at gå ind og så sætte sin ud der. Får lov til at sigte, så sætter hun den. Ja, high five til holdet på siden, men jeg var det lige Agata Kolosinska, som var ude og give en high five. En polske spiller hos OB, som ikke er med i dag, også grundet en forestående familieforøgelse. Og det er jo virkelig det, som jeg sagde, det var vigtigt for OB, at de fik udlignet mig fra starten af den her periode. Nu går vi ind i 15 ekstremt spændende minutter. Jeg håber virkelig, at begge hold sætter et højt tempo på og kæmper sig fuldt ud for underholdningen, fordi det kan publikum og for os andre herude. Flyver altså afsted den her finale. Det er næsten som om, at man kun har været i gang med 2 perioder. Det går lynhurtigt det her. Allerede 5 minutter spillet af den tredje og 4-4. Altså masser af action og underholdning i jagten på guldet her. Der kan blive OB's første, hvis de altså trækker sejren i land. Ja, det er jo rigtig rart at se, at pigerne kan spille sådan en tempo og spille med sådan en fysik. Så OB altså kan vinde for første gang. Her. Godt Sarlund. Karen Vester igen. Ja, så kan Outlaws altså vinde for 4. gang, så frem de er mester her i dag. De kommer med kørespillet en gang til. Med styrspillet. Hun åbner lige op sådan, så Helle Grønbæk, hun træder ind i banen og får fordelen af at få hende i ryggen i stedet for lige ansigtet. Hun skal lige få styret det der, eller få kontrol på det styrspil, Karoline Kristoffersen, hvis det fungerer. Godt pres. Men også fuldstændig begået nummer 13 hos Outlaws, Maria Andersen her. Hun har været et frisk boost også. Så siger Maria Andersen, at det er rigtig, rigtig gode takter for Outlaws, den unge spiller. Jamen, hun er jo virkelig, virkelig hurtig, og hun beviser også i næsten af sin nærkamp på trods af sin størrelse, så hun er en stærk pige. Kommet fra fodbold ind i floorball, det afspejler sig i, at hun er rigtig god til at løbe de der mange kilometer, som det er nødvendigt for sine spillere, som er inde i ens position. Så er det jo hende, der fremtvang straffeslag. Så kan man ikke lige få den under kontrol, Knudsen. Så i stedet for Torup den anden vej, den dobbelte målscore for Outlaws. Hun er stadig på bolden, måske hun også vil afslutte, og ligger den af til Søri. Og så går hun altså ned og fighter videre, Torup. Men her det er alle vejen for Frederikshavnerne. Masser af plads nu. Eva Knudsen 2 mod 2 er de. Og får frislaget. Ja. Der er for langt imellem spillerne i den daglæsningskæde. Når de går frem, så går de frem med 3, og så står de 2 tilbage. Og hvis OB formår at vinde på det, så får de faktisk mange åbne chancer. De skal altså være i stand til at score på nogle af dem.
Og Helle Grønbæk igen med en afslutning. Tæt på sit. Hattrick. Den tredje scoring. Grønbæk. Som er på den der inden for rammen. Plads at løbe på. Grønbæk har Nicoline Pihl med, men godt kommer tilbage her. Så i stedet for Christine Sørensen været effektiv i sin kontra hidtil. Nu bølger det frem og tilbage. Pihl kan ikke få den der under kontrol, men jagter altså stadig. Det er Mariøs. Så går der ind i med sin Dinardo, og får de en anden rider ind i forsvaret i stedet for hvad de havde med før. Så det er CT, der er blevet skiftet ud for Stine Thomsen. Og ja, indslag. Sylvester Hansen er cheftræneren hos Outlaws. Nej, de bakker sådan tilbage OB der. Ja, også de har jo helt bevaret pres på modstanderne. Karen Vester, det er altså en stor mulighed. Hun misser der. God aflevering fra Dinardo, der finder han endnu en gang. De kan altså finde hinanden selv i mørket, de to, tror jeg. Men desværre for hende, så rammer hun ikke bolden. Ja, ordentlig takling på banden her. Det er bold. Sjældent set, at Antoine Torp er så offensiv som i den her finale. Det er virkelig afgørende, at hun kan blive ved med det der, fordi hun er virkelig det, der kan betyde, at de kan blive varet presset op på banen ved tidlig boldtab. Rigtig god til at komme ind og dække bolden. Ja, OB stor mulighed måske. Nicoline Pihl. Får de sat spillet en smule omkring Outlaws-målet. Afslutningen meget langt ude fra Stine Jørgensen. Får kontrol over den. To rutinerede damer, der er i kamp om den. Ja, det kan blive rigtig farligt faktisk. Får den ikke lige med for Stine Sørensen. Og så jagter Nicoline Pihl. Helander, som der virkelig også har haft en flot sæson. Altså hendes defensive arbejde, det betyder jo, at Helle Grønbæk kan begynde at arbejde mere og mere offensivt. Tine Jensen her kører. Så bliver en anden godt. En over for Grønbæk. Godt defensivt arbejde. Helle Grønbæk her. Det er også mere lignende afgørende spiller for dagens kamp. Grønbæk, som man vel også kunne have forventet af anføreren selvfølgelig, men hun lever op til sit ansvar. Ja, bestemt, og med 2 mål, ligesom er en af de personer, som der bringer modstanden tilbage. Ja, når man snakker om 2 mål, ja, så er det selvfølgelig også Outlaws nummer 40, Karen Vester, som skal med scoringstavlen endnu en gang her. Virkelig stærkt, at han lægger den ind bag Sara Lund, og så er de altså foran igen. Outlaws OB er et skridt efter i den her kamp på scoringstavlen, stort set hele tiden. Ja, og igen var det samarbejde af Dinardo og Karen Vester, som der gør det her. Og det, som er virkelig afgørende her, det er, at hele OB-forsvaret, de kigger på Tino. Så bliver han slået over til Vester. Så den her gang, der misser hun ikke på chancen, det er så før. Og 10 minutter har de nu. OB godt og vel til at komme tilbage og få udlignet det her opgør. Ellers så kan Outlaws altså for 4 gange i historien kalde sig danske mestre for første gang vinde i 2 år i træk den titel. Sørensen lægger den op. Og fejler Stine Jørgensen erobrer endnu en gang. Center for OB mister den så efterfølgende. Det skal jo for det er ren kropsstyrke, der afgør ikke. Der er afviklet Maria Lander. Skub på midten. Nu ser Mette Grønbæk kan lave sit 3. mål på... Må ikke det skal være hende, det blev faktisk hjemme, og det gik rigtig hurtigt. Ja. Det skal lidt for hurtigt faktisk.
savner lidt, at OB-spillerne begynder at samarbejde lidt mere og komme tættere på hinanden, når de er oppe i offensiven. Det er meget, at en spiller skal sætte en anden op, som der står stille. De skal begynde at løbe lidt mere på hinanden. Så der er kommet en lille kugle i bolden, jeg ved ikke, om den er større, men hvis OB de skal begynde at komme til flere chancer, end de gjorde i den her periode, så skal de begynde at samarbejde bedre, og de kommer tættere på hinanden oppe i offensiven. Det er én spiller hele tiden, der skal løbe bolden frem, og så sætte den anden en op. Og når man skal løbe til 12 meter med 2 spillere på ryggen, så bliver det ene væk svært. Ja, de skal vel også sætte presset. De kan ikke tåle, at Outlaws står og trækker for mange sekunder på det der. Outlaws har altså ikke travlt. Nej, de ved godt, at hvis uret det tjekker ud, det er bare at blive stående på den måde, for de danske mestre. Det er OB altså ikke tid til. De skal altså snart til at komme frem over stepperne. Ja, det har taget et minut indtil videre, det her. Ja. Hvor de bare har stået. Kan de gøre det et minut til, så er de sikkert rigtig godt tilfredse Outlaws. Ja, altså, hvis der ikke kommer nogen på dem, hvorfor så blive ved med andet? Ja, det er altså fuldt ud til, at det er OB selv, der må... Det er OB, der er passive på det her tidspunkt. Det bevæger sig ikke ud af organisationen. Nu skal have til at råbe noget, Jesper Thomsen, vil jeg sige. Ellers så får de jo bare lov til at stå. Det er jo kun Outlaws fortjeneste, eller mangel på samme, kan man sige, at de kommer op og kører på her. Det er sagtens bare blevet stående dernede. Ja. Det er en skidt 1,5 minut bare mist. Sådan er det ikke? Om det er det. Så er det på det her tidspunkt et mål bagud og 9 minutter tilbage. Det er på det andet tidspunkt 8 minutter eller 7 minutter tilbage. 12 minutter tilbage. Det er for nemt at give væk de her sekunder, der er der. OB de bliver ved med at stå meget langt fra hinanden, når bolden skal springe frem på banen. Altså det er lidt et tegn på det, at de har kørt på 2 kæder, hvor Outlaws har kunnet køre på 3. Det er nu, vi kan begynde at se det. Afleveringerne begynder at være lidt langsommere, og spillerne står på hælene, når bolden bliver slået op på dem. Så bliver de altså brølet frem. Outlaws er de medrejste tilskuere fra Frederikshavn. En rigtig stor gruppe, der har taget turen over for at støtte holdet her i sin sidste kamp som Outlaws-spillere, da de jo altså, som tidligere nævnt, skifter navn til næste år i sammenslutningen med Frederikshavn Bulldogs og bliver til Frederikshavn Blackhawks. Sammenslutning, som også går på herligheden. Det er muligheden. Måske Karen Vester en gang. Han vil sløre, sætter Grønbæk flot af, men den ikke meget. Så er plads til. Nu laves tredje skund. Igen ind til Karen Vester, så kommer Karen Vesters skub til 6-4 her og bringer guldet meget, meget tæt på Frederikshavn og FC Outlaws her. En scoring, der kan blive virkelig afgørende. Kun 7,5 minut har de OB til at rette op på det her facit, som altså lige nu hedder guld til de hvidblusede Outlaws-spillere. Og Charles, nu skal de frem. Jamen nu er der jo intet, altså. Om man taber med 5-4 eller 6-4, det er jo fuldstændig lige meget, altså. Sidste 7,5 minut, det er alt eller intet, altså. Det lukker øjnene for forsvaret, så skal man bare op med 4-5 spillere og lægge fuld pres på, så får sat en masse af skud på Anna Brun. Jeg tror slet ikke, man kan rigtig tælle andet end måske 1 eller 2 afslutninger mod målet på Outlaws i den her periode. Det vi kan se også, at det er noget, der præger OB-holdet, at de ikke kommer til chancer. Og igen op langs med højre side og op til Karen Vester, som der er så fysisk stærk. Muligheden mod Eva Knudsen. 2 mod 3 er de sender den op. Michelle Jensen kommer rundt om, og så scorer hun. Michelle Jensen til 5-6. Bringer det her opgør fuldstændig tilbage spændingsmæssigt. Intet afgjort. Der er gået 23 sekunder siden, at Outlaws stod og jublede, og jeg er helt sikker på, at på vej ud over banden før, der har de tænkt, nu er den der. Nu er den altså så tæt på at være der. Og så går der 23 sekunder, og det er floorball, når det er allerfinest. Og så står det 6-5, og spændingen er fuldstændig intakt. Ja. Og flot brud af Eva Knudsen. Ja, god bold. Hun får sendt også op i dybden i situationen. Splitter lige 3 Outlaws forsvarsspillere ad. Vi ser meget god kvalitet i dag, for det er virkelig højt niveau for begge hold, der spiller, hvad de præsterer en gang imellem. Ja, jeg synes faktisk, når jeg kigger tilbage på sidste års finale, så synes jeg faktisk, at niveauet har hævet sig bemærkelsesværdigt i årets finale her. Der var måske nogle spillere, der stod tydeligere ud som profiler i sidste år, fordi at der var enkelte, som måske ikke var helt på samme niveau. Der synes jeg altså, at niveauet på samtlige spillere her har løftet sig til en anelse højere. Ja, det er jo vidunderligt, som Søren Frederiksen, der er landstræner, kunne se, at
at spillerne bare bliver ved med at flytte sig og udvikle sig. Men igen, står meget lavt. De skal stadigvæk op og så score. Og nu er det Outlaws, der begynder at få lov til at etablere sig og få bare bolden sikkert frem i banen. Store muligheder nu. Dinardo tager sig ind i egen hånd. Ja, han får lov til at arbejde ude på sin yndlingsposition i højre hjørne og så ind i banen og skyde. Det er virkelig en stor force. Første gang vi ser han gøre det i dag, men det skal nok ikke. Så skal jeg nok for, at der bliver givet taget ude ved banden her. Det er altså ikke kærlige blikke, der bliver sandt imellem Nicoline Pihl og Anne-Sophie Thorup i situationen, hvor de bolder sig ud over banden her, må man sige. På det her tidspunkt, der skal der jo altså være lidt tænding på. Det nytter jo heller ikke noget, de går over og giver hinanden et knus i stedet for det. En god afslutning. Så er Nicoline Pihl netop, som er tæt på at kunne få placeret den der inden for rammen. Det tækker ned. HB. Ja, der er altså 5,5 minutter, 5 tror jeg. Det er stadigvæk meget tid. Så er det kun et mål. Men jeg håber, vi skal være mere end bare håbe på et kontramål. For nu begynder de altså bare at holde på bolden og vil jeg tro. Ja, der er vel heller ingen grund til andet. Nej. Hvis de kan fedt hvis de kan et par ekstra sekunder af klokken ved at stå dernede, så gør man selvfølgelig det. Men hvis de kan æde 30 sekunder igen her bare på at stå dernede, så er det 30 sekunder, OB ikke har bolden. Ja, så sætter Michel Jensen altså presset ganske fornuftigt. Han får gjort det lidt hurtigere den her gang end sidst. Og så har vi Karen med igen med en god afslutning. Grønbæk. Finder Nicoline Pihl. Afslutter endnu en gang Pihl. Nu har OB-spillerne fået besked på, at de skal afslutte på alt, hvad der er over midten, kan man se. De har heller ikke så meget andet at skulle. Og Cecilia Dinardo, der bringer over. Det er naturligt. Og lige trække tempo. Det skal ikke blive for hektisk på nogen måde for Outlaws-holdet. De er altså rigtig godt med. Meget god vending, hun tager derinde. Nummer 8, Karoline Christoffersen. Helander mister bolden. Christine Sørensen, skal hun gøre det til 7-5? Nej, hun er meget tæt ved, men opmærksomt keeper spil inden for Sarlund. Og så får Ella Grønbæk, skal hun afslutte. Det gør hun også. Og så triller den ned. Nej, jeg tror, vi får en god kludemor inden. De får reddet den Outlaws. Og en masse skud igen. God redning. Ude balance, det skud der. Ja, nu begynder OB at holde på bolden og få lagt det pres, som der er nødvendigt for, at de kan komme ind i den her kamp igen. Trækker ind over midten endnu en gang. Cecilie Jensen var det 1 mod 1. Nu Karen Vester over for Grønbæk. Det klarer hun. Rigtig fornuftigt, Grønbæk. Så et frislag. En lille bil er det, der kommer tilbage. 3,5 minut. Næverne begynder så småt også at poppe frem i kroppen på pigerne derinde. Det kan man godt se på, men det... Ja, der var det måske. Nerver og træthed. Den er højstav. Så vi får en timeout ude fra OB-lejren af. Jesper Thomsen signalerer ind til dommerne, at nu vil han
gerne have gøre sin sidste mulighed måske for at ændre på det her finaleopgør ved at få talt lidt med OB-pigerne og Charles. Hvad pokker skal han finde frem til sit hold lige nu? Ja, man skal jo bare blive ved med at sige til dem, de skal tro på det. Han laver måske lidt om i kæderne for at toppe op. Og så tror jeg, at vi får fuld knald på fra ham de sidste 3,5 minutter. Jeg tror særligt, at han vil have dem til at komme til afslutningen fra venstre siden. Det er der, de har nogle gode skytter. Jeg tror, at han vil prøve at sætte dem op til det på den måde. Og 3,5 minutter, altså. Det lyder jo ikke af meget, men så slemt er det altså heller ikke, at det er okay tid at have at gøre med i floorball. Jamen, vi har jo set 3 mål på 3,5 minutter her i midt i anden periode der. Så det så nu er der noget galt med uret. Ja, jeg tror, de kommer til at sætte en udvisning på hos OB, og det slipper de nok ikke afsted med. Nej, jeg tror ikke, OB vil være glade for at få en udvisning, der er blevet baseret på, hvad bænken har bestemt. Sat i gang igen. Fletcheren. Michel Jensen. Det var ikke så god aflevering. Han kommer til at lægge en meters penge bag hende. Vi ser Maria Lander sat op som boksspiller. Måske ind og slås derinde og få slået på de løbbolde. Rigtig godt at returløbe også af hende. Slag OB. Skal sorte i gang her, Grønbæk. Ja, det var jo altså OB, der var en lille smule favoritter op til den her kamp. Har slået Outlaws 2 af de 3 indbyrdes opgør, de har haft i grundspillet i år. Spørgsmålet er, om de kan hive et eller andet frem nu. Og have den her til aller sidst. Og få forlænget opgøret helt i første omgang her. Dine Jørgensen til Michel Jensen. Så en 1-mod-1 situation med frislag i gået. Begynder altså at tro på det, så småt kan man høre på lægterne hos Outlaws, de mange tilrejsende tilskuere fra Frederikshavn. Det er ikke helt overstået nu, skal altså holde OB fra fadet i 2 minutter. Og så kan de kalde sig danske mestre for andet overtræk. Ja, nu skal de begynde at få styr på det der ur, for ellers så holder nerven der slik til noget, som jeg ser. Ja, det er lige tiden kom til at køre lige 5 sekunder ud over den var stoppet, så derfor skal man lige have rettet det op endnu en gang. Torup på tværs, men det er så Stine Jørgensen, der står og kan modtage det over skidt af hende til gengæld. Godt billede af Maria Andersen der, og det er god fart på at lægge sig ud af problemerne. Der er tempo, må man sige. Den unge Andersen. Ja, må man sige det. En dejlig solotur. Hele vejen nede i hjørnet. Og få sig at tro sig frislag. Det er slag. Sikkert arbejde. Ja, det må man sige. Det er flot arbejde. Det gør ikke noget Outlaws. Trækker så meget til, at klokken kan. Torup går på tværs. Skal hun også på at afslutte. Det skal hun, og det hele fik sig totalt. Lige før det sker. Og det går stærkt. Michel Jensen. Ja, mange mand. Alle folk faktisk med tilbage. Outlaws, Helle Grønbæk. Kommer glimrende rundt om Kristoffersen. Går tilbage med så frislaget. Nej, så laver de en farlig udskiftning. Og lidt heldigt, det bliver dømt deroppe. Grønbæk. Så er der ikke en afslutning på, det gør. Der er afslutningen i mobilen. Tæt på udlignet. Står lige bagved målet nu. Kører den rundt dernede foran, og igen er den altså meget tæt på at danse i nettet.
OB har pillet deres keeper. De spiller 6-5 nu på banen. Og de har også kun under 1 minut 45 sekunder. Grønbæk kører på tværs, afslutter. Så dumper den ned foran Anne Brun. I 2 omgange. Tæt på Helander. Noget, der minder om liggende spil af Tine Jensen der, men dommerne dømmer ingenting. En magisk afslutning på kvindefinalen. Ja, vi får da i hvert fald noget for pengene. Det er en god spænding, vi bliver præsenteret for her. En lang bold op, og så bliver det brudt af Eva Knudsen. Så kan vi se, om vi får den sidste chance der. Muligheden her, den rammer Michelle Jensen desværre for OB. Så det er hektisk nu, Outlaws. De har slet ikke styr på, hvad der foregår. Stine Jørgensen. Den der går galt, så bliver det Dinardo. Hun sender den forbi målet. Kristoffer ligger op og lægger pres på. 15 sekunder er der. Vi er 6-4 lige nu. Og Michelle Jensen skal have kontrol over det. Den der, i stedet for kommer den ned til Eva Knudsen. Torup trækker så meget tid, hun overhovedet kan. Måske det er nok 5 sekunder tilbage. Så kan de kalde sig danske mester. Grønbæk, nu kommer den sidste mulighed. Afslutningen går rundt om målet. Outlaws er danske mestre. Vinder 6-5 her i kvindefinalen. En fantastisk en af slagsen, og så tager de altså sit andet danske mesterskab i streg og sit 4 i historien, og sit sidste nogensinde som FC Outlaws. Blackhawks hedder de til næste sæson, og sikke en måde at lukke en klub af på, og de er også tydeligvis i stor forløsning derinde, pigerne fra FC Outlaws og Charles. Set over de 3 perioder, er det den rigtige vinder? Ja, det er et så hårdt spørgsmål. Når jeg ser på de OB-piger, så har jeg sgu med lidt med virkelig. De spiller virkelig en god kamp. Det er jo, de brænder for mange chancer. Outlaws går på deres, og det er jo det handler om. Så vinder man altså DM. Stor glæde herinde, og hvis vi skal nævne et par spillere, så man kan sige, det var grunden til, at Outlaws de løb afsted med sejren i dag, så var det vel i hvert fald især fra anden periode, der Karen Vester og Dinardo, de begynder altså at finde fuldstændig, som havde de spillet sammen, siden de blev født. Ja, men de har gjort det i nogle år på forskellige klubhold, men altså, det er Karen Vester, der helt sikkert er en afgørende faktor i den her kamp. Altså, hun elsker de her DM-finaler, hun bliver med at lave mål i dem. Men altså, Cecilie Dinardo, samspillet mellem Cecilie Dinardo og Vester er virkelig noget, der afgør den her kamp. 3 mål fra de to sammen, og vi har samspillet mellem Caroline Kristoffersen og Christine Sørensen, som er en anden som er også virkelig godt. Og selvfølgelig rigtig ærgerlige piger til gengæld uden for billedet her. OB's hold, der sidder på bænken med ansigterne begravet i hænder og håndklæder og hvad de ellers kan finde. Men der triller tårer hos dem, mens der festes i billedet her. Men hvis man lige skulle sende en sidste ros afsted til OB, som har haft en god sæson til altså at finde en spiller eller to, som har gjort det godt her til aften. Hvem skal man så nævne? Mille Grønbæk med sine mål og sit store ansvar, det store arbejdsindsats, hun laver. Det er jo helt sikkert det, der er profilen på deres hold i dag. Og så kan vi jo også tage Michelle Jensen, som er jo inde og lave nogle godt mål, og Eva Knudsen, som der er blevet spillet og sætter ind godt, og det er nogle spillere, som jeg personligt vil pege på. Der er virkelig mange flotte indsatser på begge spillere, eller på begge hold i dag. Vi kan kun sige, at det er holdet, der er OB's hold, virkelig godt samspil med. Det er også det, der er den store stjerne for dem. Og face i hvert fald en Outlaws mester for flere gange. OB de får sølvmedaljen for andet år i træk, fik ikke revanchen i år. Det var alt fra damefinalen her i Valbyhallen. Nu skal det blive rigtig spændende at følge, hvorledes det kommer til at gå i herrefinalen mellem Brønderslev og Rødovre. Tak for nu.